kender hele debatten, også i den her ende af landet, med forretninger, der lukker, skoler, der lukker, busruterne nedlægges, eller i hvert fald kører meget sjældent busserne. Og det er sådan en ond spiral, man er kommet ind i. Og det er klart, at som kirke på landet, på de der små steder, der er man jo voldsomt meget berørt af det. Fordi når der ikke kommer nye til, så bliver det bare de gamle, der er tilbage. Dem skal vi selvfølgelig også tage os godt af. Men så bliver det svært at være kirke. Vi skal derud, hvor folk rejser fra for at tage til storbyen. Men helt derude er der faktisk noget, som er bedre end i byen. Når det gælder land og by, så må man sige, at kirken står nu engang stærkest på landet. Den har meget mere arbejde med, men den er slet ikke truet eller ramt hårdt på samme måde, som man er i byerne. Det er klart, at der, hvor medlemsfrafaldet er hårdest, er København. Og vi snakker her om byen København. Det er som om, at København er et sort hul, hvor når folk flytter ind, så bliver kristendommen trædet ud af dem på en eller anden måde. Og det skal København selvfølgelig kæmpe med, men det skal landdistrikterne altså ikke. Og det vil sige, at der er nogle udfordringer, de slet ikke bliver berørt af, som kirken København er berørt af. Det er slet om, at fareniveauet ligger på et helt andet plan i byerne, end det gør på landet. Derude på kanten af Danmark skal vi besøge et sogn, som har hyret Danmarks første selvstændige sognemedhjælper. Og et sogn, som brændende ønsker sig et nyt udseende, men hvor tålmodigheden er sat på prøve. Men først skal vi møde 200 mennesker, der skal få nye idéer til kirken på landet. I Roslev strømmede menighedsrådsmedlemmer, præster og andre ansatte i sommers til Sallinghallerne for at tømme hjernen for gode idéer til, hvordan man kan være kirke på kanten af Danmark. Landdistrikterne, landsognene er på dagsordenen. Alt for ofte dog med et negativt udgangspunkt. Det vi vil med konferencen her i dag, det er, at vi vil sætte landsognene og distrikterne endnu højere op på dagsordenen. Når vi har lavet konferencen her, så er det netop for at sætte fokus på det potentiale, der er. Lave en idébank, hvor folk kan komme og aflevere idéer, få konkrete idéer med sig hjem. Og så for det andet også, fordi vi gerne vil have nogle beslutningstagere i tale, så den her konference skal bruges som startskud. Og lad os nu gå til den, så der i fremtiden vil blive talt og henvist til Sallingkonferencen, når der nu skal ske udvikling. Sociologer, statistikere, bygningsinspektører og ikke mindst ildsjæle holdt indlæg, inden alle fik lejlighed til at shoppe rundt i en række workshops, hvor man kunne udveksle idéer. Vi kan vi lave et blad sammen, og så få den del om, det kan vi da selv gøre. Ja, type 3, ja. Type 2. Ja. Vi tager lige kirken for givet. Jeg synes bestemt, det er noget, jeg skal kunne videre med. Jeg synes, det er alle tider, så I har lyst til det. Hvem er det, der har lyst til at snakke sammen, og de finder sammen, og så understøtter vi det mere end 1, 2, 3, nu skal vi samarbejde. Har du været med i noget arbejde omkring, hvorhen at man har gjort noget for børnefamilier? Og sådan noget? Ole Kamp er togholder og konferencier på konferencen, og han skal hjælpe med, hvad der skal ske med alle de gode idéer, der ryger i papkassen. Biskoppen har sat sine jurister til at samle ting op og sige, er det overhovedet muligt, kan det lade sig gøre, må vi godt det her? Kan vi søge penge til det? Kan vi finde nye veje? Hvis vi bare stivner i det, vi har gjort, så sker der ikke noget nyt. Men hvis vi tør at tro på, at vi kan skabe noget nyt, så kan alting blomstre. Jeg tror på, at der er én uendelig ressource, og det er frivillighed. Forskellen mellem land og by i Danmark er blevet så stor og så grad, at vi sågar nu har et udtryk for det. Udkants Danmark. Sociolog Peter Lytjau er forsker på Københavns Universitet med speciale i det, vi tror på. Noget, han rent faktisk ikke selv gør, men derfor mener han, at han netop er stemmen, der kan fortælle, hvordan kirken reelt har det derude på landet. Jeg er fjenden. Jeg selv er religiøs. Og det, der er fordelen ved det set fra min side, er, at jeg kan se nogle ting, som folkekirken ikke kan se om sig selv, og derfor gør mig opmærksom på, hvor de har blinde vinkler. Og hvor skidt står det så til i udkants Danmark? Hvis vi taler om økonomi, kultur, beskæftigelse, uddannelse, økonomisk magt, ja, så har de det virkelig slemt, og de er op imod dels en samfundsudvikling, som har været undervejs i hvert fald siden 60'erne,
de er op mod nogle politikere, som har svært ved at handle, dels af eksterne årsager, men også fordi, at der ikke så pokkers mange stemmer i det. Men omvendt må man sige, at sådan på det religiøse plan har de jo absolut ingenting at klage over, fordi folkekirken står nu engang stærkest i landområder, fordi fællesskaber derude er mere forpligtende. Og det er jo tydeligt, det er på landet, at folk er medlemmer, det er på landet, at folk døber deres børn. Men så har man jo også en velvilje, men også noget frivillig arbejdskraft, som man i den grad kan bruge til noget. Og der er ikke så mørkt derude på landet, hvor man er klar til at vende tingene lidt på hovedet og tænke nye tanker for, at kirken på landet ikke skal lægges i graven. Der eksperimenteres rigtig meget. Der er nogen, der i kirkerne, og det er der kommet en lovgivning, der nu tillader, at man for eksempel i en korsarm kan tage de faste bænke ud og måske sætte nogle stole ind, sådan at det bliver mere fleksibelt, sådan at de kan ryddes til side, og så kan der være børnekor. Eller at man kunne sætte nogle borde ind om aftenen og så holde et møde derinde, eller et foredrag, eller en studiekreds, eller hvad ved jeg. Jeg synes, der skal være vide rammer, men det bliver nogle rammer, som hvad skal man sige, kan være inde i den her kirkebygning, som stadigvæk er kirke. Vi har også andre kristne grupper, der kommer til os udefra. Nogle af dem placeres på i flygtningecenter og andet. Jamen, det kunne være, at hvis der er kirkelig kapacitet, at man så skulle invitere nogle af dem ind og bruge kirken på andre tidspunkter. Det kunne være, at det bliver pilgrimskirker, som i sommerhalvåret bliver mere brugt ved at folk de kommer, at det bliver et naturligt sted for pilgrimme, hvis man siger, at riste. Jeg synes, vi skal lade det blomstre nedfra, og så lade være med at på forhånd at sætte grænser for at sige, hvad det er, det må bruges til. Men der skal jo selvfølgelig være den der nødvendige respekt, også når man passerer, går hen over en kirkegård osv. Det tror jeg, vi alle sammen kan forstå. I 2013 udpegede daværende kirkeminister Manu Sareen godt 200 kirker til at være lukningstruede, fordi der var under 200 medlemmer af folkekirken i sognene. Over 65% af kirkerne ligger i Jylland. Det skabte en voldsom debat i sognene og startskuddet til flere initiativer for at kigge på, hvordan folkekirken har det helt derude på landet. Hvis vi kigger på det midt- og vestjyske, finder vi alene 65 kirker fra Manu Sareens liste. Et af dem er Kallerup. Kallerup Kirke ligger i nærheden af Thisted, og i de seneste 4 år har man arbejdet på, hvad man kan gøre med indretningen. Noget, som sker i samarbejde med den kongelige bygningsinspektør Niels Vium, som også var med på konferencen i Roslev. Så er der Kallerup Kirke, den ligger herude. Og den har haft nogle spørgsmål. Det er en meget lille, smuk kirke. Den er sat op mange gange og har så gennemgået sin historie. Der har der i Aalborg Stift været i tilladelse til, at man skulle lave et lille eksperiment med den kirke. Hvor menighedsrådet er meget aktivt og meget optimistisk går ind i et projekt, som vi, da vi begyndte at tænke tankerne, og jeg fik dem forelagt, nok ikke troede, vi kunne komme sådan helt igennem med. Vi besøgte Kallerup tilbage i 2011, hvor optimismen var særlig stor. Vi har ingen, hvad skal man sige, 10-punktsregler for, hvor grænsen går i øjeblikket. Vi vil prøve at se, om det kan lade sig gøre, og så vil vi derudfra tage stilling, når, hvad skal man sige, tvivlsspørgsmålene de kommer. Var det en kirkekoncert, eller var det en ungdomsgudstjeneste, eller skulle vi låne konfirmanderne den her kirke i en uge, hvor de kunne sove der, og så køre i skole, og hvad de ellers gør, sådan nogle ting. Altså, der er jo mange muligheder for at det er vel kun fantasien, der sætter grænser, men det må præster og menighedsråd og menighed jo i fællesskab finde ud af, hvad det er, som man vil åbne kirken til. Ja, det er en fin lille kirke, og ligger herude, og det er en af de dødsdømte kirker, så vidt jeg kan forstå. Der er jo lavet sådan en liste over, hvad for nogle kirker, der benævnes, også på Mors og på Saling og Thy. Der er simpelthen lavet en liste på 204 kirker, tror jeg det er, de skal så under behandling. Nationalmuseum, biskop, provst og kongelig bygningsinspektør har så sidenhen været forbi og kigget på menighedsrådets idéer om at gøre kirken i Kallerup til et mere brugbart rum. Kirken er ikke det helt store, flotte byggeri. Den er voldsomt restaureret engang i 1400-1500-tallet. Der må den have været næsten helt nedbrudt.
Så blev den restaureret med sten blandt andet fra Hundborg Kirke, og så har den så selvfølgelig fungeret som sovende kirke siden. Men det vil sige, at den har ikke noget fantastisk inventar. Den er ikke særlig stor, og den er jo næsten, altså sognet er blevet mindre og mindre, og nu er der jo kun de steder mellem 100-150 sjæle tilbage i sognet. Så det er en pover kirke i et lille bitte landsogn med noget langt hen ad vejen ussel inventar. Altså her i koret vil vi meget gerne beholde altertavlen. Og det er jo fordi, det er en altertavle, der er lavet her til Kallerup Kirke. Det er sådan, Axel Poulsen, han laver i 20'erne en altertavle til nabokirken Skjoldborg. Der vil de have en ny altertavle, og de sætter en annonce i avisen, og så vælger de ham ud blandt alle de kunstnere, der melder sig. Da man så 12 år senere skal have en ny altertavle i Kallerup, så spørger man faktisk Axel Poulsen, fordi man er så glad for den, man har i Skjoldborg. Og der var han egentlig blevet en større og mere betydningsfuld kunstner. Det har aldrig været storhed, der har præget Kallerup Sogn. Det er en granitdøbefont, der er malet med marmorering, så det ligner noget. Måske har de troet, at mange af dem her i sognet har næppe set marmorering, så de har tænkt, at det var fornemt med sådan en marmoreret døbefont. Den bliver selvfølgelig også. Kallerup Sogn er i dag slået sammen i det, man kalder et pastorat, med tre andre kirker. Så kom den der idé om, at vi ville egentlig gerne prøve at lave en af de her fire kirker om til det, vi kalder Kallerup Kirke som eksperimentarium. Altså, nu tænker de fleste nok, det er sådan et sted med forsøg og sprængstof og fyrværkeri og sådan noget. Men vi ville simpelthen bare gerne prøve at lave et kirkerum, som havde flere anvendelsesmuligheder. For vi tænkte, at det er fint med gudstjeneste, men tænk, hvis vi nu kunne bruge det her rum til rigtig mange andre ting, hvad skal man sige, der tangerer kirkelige handlinger, foredrag, musik, udstillinger, teater, hvad ved jeg. Men så er vi nødt til ligesom at have et andet rum, altså en anden funktionskode puttet ind i det her rum. Det er rent faktisk lykkedes menighedsrådet at få lov til at tage meget af inventaret ud af kirken. For eksempel prædikestolen fra 1900-tallet, som er lavet af den lokale snedker. Så den må vi tage ud og erstatte med en læsepult, og så må vi fjerne alle kirkebænkene. Og så panelerne herover, er det så meningen, at dem vil vi beholde, og dem vil vi gerne beholde, fordi så synes vi har en god platform for eksempel til kunstudstillinger. Altså man kan stille ting op af her, man kan selvfølgelig også lave en galleriskinde og så hænge noget ned, men ellers er der en god platform her til at stille noget på. Og så kan man lede varmen ud igennem sådan noget perforeret aluminium, bemalet aluminium her. Pointen var jo også i den debat, vi har haft, det var jo, at de stole, vi så har sat ind i caféopstillingen, de kunne så stilles op i det, vi kunne kalde klassisk opstilling, hvis der skulle være en begravelse eller et bryllup, eller hvad det nu måtte være. Vi troede egentlig, det ville være den største hurdle, det var at få lov til at tage det ud. Men det viste sig jo så, at det, der er sket, det er jo, at det er jo været det at sætte noget nyt ind, der har været det store problem, og det er der, den virkelige udfordring har været. Fordi man kan sige, at der er der så nogle myndigheder, der gerne vil have lov til at sætte et fingeraftryk. Så optimismen er dalet noget siden dengang i 2011. Det er, at hvis man vil lave om, så skal man efter min mening gerne gøre det. Og tage rimelig hensyn til de ting, der er bevaringsværdige. Det skylder vi. Og det er der nogen, der sørger for, og det gør man også. Men det, der er problemet, det er, at når man så sætter nyt ind, så får det ikke den samme kvalitet, som det gamle har. Og vi har jo også den der lidt nøgterne og lidt måske sparsommelige tilgang. Altså, vi kan godt se os selv i stole, det ikke koster 5 eller 6.000 stykker, og som man kan køre med den første dag, kirken står åben, og man kan bakke til med en trailer og så hente dem alle sammen, fordi det er et dyre designstol. Altså, vi har nok en anden forestilling om, hvad der er indpakning og hvad der er indhold, for at sige det mildt. Og vi synes, at det væsentlige, det er det, der skal foregå her. Og ordet, det kan man høre på mange forskellige stole. Det er en ny måde at indtænke kirkerummet. Og selvfølgelig er der også begrænsninger, og det er jo et indviet rum, og det skal menighedsrådet og præst jo så være opmærksom på, hvad det er, de vil tillade arrangementer sådan nogle steder. Men det har
Det har stor tillid til mine menighedsråd, også det i Kallerup. Nu skal man så se, om man kan blive enige, kongelig bygningsinspektør, menighedsråd og biskop. Selvom vi synes, at folk i Thy, de er tålmodige og langmodige måske, og sådan noget, på et tidspunkt, så slipper tålmodet altså op, kan man sige. Og vi er nok ved at være nået en grænse, hvor vi tænker, jamen altså, hvis det er så besværligt at lave måske et af de dårligste kirkerum i Danmark om til noget nyt, så får folkekirken virkelig svære betingelser fremover. Så bliver det en svær gang på jord at få, hvad skal man sige, folkekirken tilpasset 2015-2016 osv. I sidste ende er det biskoppen, der kan tage den endelige beslutning om, hvordan kirkerummet i Kallerup kan se ud. Vi fortsætter i bilen sammen med Kirsten, der er ejer af kirkebilen. Men jeg synes faktisk, det er rigtig rart at køre. Det giver noget ro i hovedet, når det er, at meget af det, jeg laver, det sådan er sammen med børn, som nogen, altså minikonfirmander, det er jo ikke de mest stille børn. Så det er rart at kunne have den der halve eller hele time, hvor jeg kan være mig selv og ikke behøver at tænke på andet end at køre nogenlunde fornuftigt. Og så er det altså også i bilen, at nogle af de rigtig gode idéer, de kommer. Så jeg vil faktisk ikke være det foruden. Så risikerer jeg, at de ikke kommer, de der gode idéer. Kirsten er Danmarks første selvstændige sognemedhjælper. Jeg tror ikke, der findes andre end mig. Jeg har hørt om nogle enkelte, som sådan har... Der er nogle enkelte, der har haft ringet til mig for at høre om det var nemt, og hvordan man gik i gang og sådan nogle ting. Og dem har jeg da snakket med, men om de er reelt at starte op, det er jeg ikke klar over. Men jeg var i hvert fald den første. Dagens arbejdsplads for Kirsten er Langeslund Kirke, som aktivt prøver at få fat i børnefamilierne. Vi er to sogne med samme menighedsråd, så det dækker kirkelige aktiviteter i begge sogne. Og der er jo ikke, der er ikke mange børnefamilier herude på landet. Så derfor vil vi jo gerne fastholde dem, der er, og give dem nogle gode oplevelser. Der er 8 mødre, som har tilmeldt deres børn til babysalmesang der. Jeg læste en artikel i avisen, og da vi ikke på det tidspunkt havde noget babysalmesang, så tænkte jeg, at det måtte være en god idé at få fat i kirkebilen der. Så jeg tog op i menighedsrådet, og de synes også, det var en god idé. Jamen, Langeslund Kirke er en lille landsbykirke, der ligger i den by, der hedder Arnsminde, som er en af de byer, som man kører igennem, når man kører imellem Aalborg og Thisted. Det er et lille sted med, der er ikke nogen skole der længere. Det er et samfund, hvor man skal holde fast for ikke at komme under afvikling, havde jeg nær sagt. Der ligger uanede muligheder, også uprøvede muligheder, fordi hver enkelt lille sogn kan ikke tilbyde det hele. Babysalmesang, minikonfirmandundervisning og hvad det måtte være, foredrag, filmaftener. Men man kan slå sig sammen. Både bliver man økonomisk stærkere, man får flere menneskelige ressourcer, og så kan man jo også placere nogle af de arrangementer. Det behøver ikke altid være i den store kirke. Man kan skære til, så det også bliver et i lille sogn, så de føler også, at de er en del af fællesskabet, og på den måde også tilbyde kirkelige og folkelige arrangementer, selvom man er en lille enhed. Så. Og så har jeg simpelthen købt dem her for at kunne lave et godt isoleret gulv, ligegyldigt hvilken kirke det er, jeg kommer ud i. For at få så mange med, har man kigget ud over sognegrænsen i Langeslund. Så vi har simpelthen gjort det, at vi har udbredt det i hele 94-60-området, som vi kalder det. Sådan at de babyer, der er der, de er velkomne her i Langeslund Kirke, som egner sig godt til det, fordi det er et lille sted. Så der kommer børn fra andre sogne også her i 94-60-området. Jeg vil helst, at der ikke er for mange mørke sammen,
og ikke for mange lyse sammen, og der må ikke være to af samme farver over for hinanden. Altså dengang, da jeg startede kirkebilleden, der tænkte jeg jo lidt, at jeg kommer jo selv fra et lille samfund. Jeg er opvokset i et lille samfund, og jeg bor i et lille samfund. Og de midler, man har at gøre med der, de er bare ikke de samme som inde i en større bykirke. Yeah, det gik op. Jamen, os forældre, vi vil jo faktisk gerne have de samme tilbud af vores lokale sognekirke, som dem, der bor inde i byen. Det synes vi da, der er helt rimeligt. Og man kan sige, at jamen, et lille sted som her, jamen, der vil en sognemedhjælper eller en kirkekulturmedarbejder tit have mange forskellige kasketter på, for at kunne få stykket en hel stilling sammen. Og jeg har det sådan, at jeg har nogle ting, jeg er rigtig god til, og det er dem, jeg laver. Og så er der nogle ting, som jeg ikke er helt så god til. Dem slipper jeg heldigvis for at lave, når jeg arbejder på den her måde. Morgen er nær, slut natten lang. Rejs dig med solen og pris den med sang. Det er en overlevelsesplan for Langeslund at have besøg af Kirsten og kirkebilen. Det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi vi vil gerne have fat i børnefamilier og børn i det hele taget. Så det prioriterer vi rigtig højt. Og der er simpelthen sat penge af i budgettet til, at Kirsten hun kan have nogle hold om året. Så det er prioriteret højt. I østen stiger solen op. Den spreder guld på sky. Kirkebilen blev også en overlevelsesplan for Kirsten og en ny start. Jeg var jo sognemedhjælper og havde en halvtidsstilling, som desværre blev nedlagt. Og så havde jeg jo fundet ud af, at det var et fantastisk arbejde at have. Så da jeg kom hjem og var træt og deprimeret over, at jeg ikke længere kunne have den stilling, så sagde min mand, at du starter da bare for dig selv. Det kan man ikke, så, og det er jo så ved at være 4 år siden, så det kunne man så godt. Det kan være en anderledes udfordring at være selvstændig inden for kirken. Når man er kirkelig selvstændig, så jamen, folk de skal kende en lidt bedre, før de synes, at det er en super idé. Fordi at, jamen, de skal være sikre på, at det, jeg leverer, det er i pagt med, hvad de selv, hvilket gudsbillede man selv har, og hvad man gerne vil have i sin kirke. Gik alle konger frem på rad, i deres magt og balle. Hun kan fange børnene rigtig godt. Og man kan se, at de virkelig følger med i hvad der foregår. Og så håber vi så på senere tidspunkt, at et eller andet sted, så ligger det dybt i dem, så at de kan mindes det, når de kommer i kirke igen. Gud Fader har sagt, stå engle på vagt, hvor mine de små er i sengen. Den største udfordring for kirken i Langeslund ligger lige for. Jamen, det er jo, at de unge mennesker, de har jo ikke så meget kirkelige forhold. Så på den måde, så vil vi gerne have dem ind i kirken fra små af, og så håbe, at de kommer så senere igen. Selvom man kan have svært ved at få fat i nye, så viser nye tal, at man til gengæld er mere flittige til at gå i kirke på landet. 1,6 gange flittigere, for at være helt nøjagtig. Men overalt er udfordringen til gengæld, at dem, der sætter sig på kirkebænken, er en mere broget skare. Deres måde at være religiøs på ændrer sig, og den bliver formentlig ved med at ændre sig i mange år fremover, fordi den måde, vi opfører som mennesker på at forandre sig, vi er røget ind i sådan et uendeligt og uafslutteligt kapløb, hvor vi hele tiden leder efter den næste ting. Og det samme gælder med religion, og så skifter vi de religiøse elementer ud, så at sige. Folkekirken er stadig ramme, men måden vi er religiøse på er forskellig.
Hvor man i gamle dage havde en flok mennesker, som sad i folkekirken og var fælles om man var kristne, så har du nu en flok mennesker, som sidder der alene. Der er ikke det helt samme type fællesskab, for hver af dem, som sidder der sammen, har hver deres opfattelse af, hvad du siger ved kristen. Og der kan man sige, at der får folkekirken så et kommunikationsproblem, fordi den skal favne en langt mere broget medlemskare end den har før. Til sidst kan vi jo lige høre til, hvad man drømmer om som kirkelig selvstændig her på kanten af Danmark. Jamen, jeg er jo fra Vestjylland, så det bruger vi ikke.